Hej. EP samfundsfag. Udmærket kombi. Der er mange forskellige måder at gøre det på, selvfølgelig. Men det er jo vigtigst at tage udgangspunkt i noget, der interesserer dig. Noget, du synes er spændende. Noget, du har arbejdet med, eller noget, du godt kunne tænke dig at arbejde med. Der er nogen, de har for eksempel undret sig over, hvad er nu alt det der med Wegovy? Hvorfor spiser vi alle sammen Wegovy? Hvad er der godt, og hvad er der skidt ved det? Det kunne man godt undersøge, og så lave det i samarbejde med biologi for eksempel. Man kan også snakke om diabetes og biologi. Altså sige, hvad er grunden til, at vi bliver så mange overvægtige? Kan der være et økonomisk aspekt i det? Er det godt eller skidt for Danmark med alt det der Wegovy-medicin? Det kunne man godt undersøge. Der er også nogen, der laver noget med analyse af nogle taler, altså kombinerer dansk og samfundsfag, hvor man går ind og kigger på for eksempel statsministerens nytårstale, sammenligner det for 5 år siden. Så kunne man kigge på forskellige ideologier. Eller man kunne kigge på Trump og hans indsættelsestale sammenlignet med Obamas. Også her komme ind på de forskellige ideologier eller virkemidler. Så samfundsfag, det er sådan set et nogenlunde godt fag at kombinere med andre fag, når man skal lave sin EP. Det mest oplagte, eller det som mange gør, det er at kombinere historie og samfundsfag, eller dansk og samfundsfag. Men som sagt, så kan man også gøre det med for eksempel biologi eller psykologi, hvis man gerne vil skrive om sociologi. Hvorfor kan det være, at nogen klarer sig bedre end andre, på trods af gode muligheder for SU og det ene eller andet? Så mange muligheder i samfundsfag.